Rosenkransen er vores traditionelle bedekrans. Der er mange mennesker, der tænker Jomfru Maria, når vi tænker på rosenkransen, og det er klart, for den er stærkt forbundet til Jomfru Maria. Det er lidt mere end 50 perler, hvor vi beder Hil dig Maria. Men Hil dig Maria-bønnen er egentlig en bøn, der omhandler Jesus. Og herhjemme i vores bispedømme har vi vores blå bønnebog, som man kan købe hos pastoralcenteret. Der er der alle tilføjelserne til mysterierne. Så en rosenkrans har et led, som består af 10 perler. Og på de 10 perler er der tilknyttet et mysterie. Så det vil for eksempel være inkarnationsmysterie, så beder man Hilda Maria fuld af noget, Herren er med dig, velsignet er du iblandt kvinder, og velsignet er dit livsfrugt Jesus, som du undfangede ved Helligånden. Altså den her lille indskydelse, som du undfangede ved Helligånden, den kører så igennem mysteriet, og så kommer der det nyt et på de næste 10 perler, altså det næste led. Og de her indskud kan man finde i bønnebogen. Og det gør, at hvis man beder rosenkransen på den måde, så kommer man faktisk igennem Jesu liv, fra hans fødsel til hans død og opstandelse til hans himmelfart, og helt frem til fra Jomfru Marias optagelse og kroning i himlen. Så en måde, man kan bede rosenkransen på, det er, at det lyder af meget, men man kan bede 4 rosenkranse om dagen. Så man kan starte om morgenen med at bede den første, som omhandler Jesu fødsel, og, altså Jesu undfangelse, Jesu fødsel, Marias besøg ved Elisabeth, hendes offer i templet, og da hun genfinder Kristus i templet. Den kan man bede om morgenen, og så kan man bede den næste omkring middag, som er Jesu tjeneste, hans voksenliv, hvor vi hører, at Jesus han bliver døbt i floden Jordan, hans handlinger ved brylluppet i Kana, hans forkyndelse af evangeliet, hans forvandling på bjerget Tabor og hans indstiftelse af eukaristien. Og så om aftenen, der kan man bede den smertefulde rosenkrans, altså den, der handler om Jesu lidelse og hans korsfæstelse. Og så om aftenen, inden man går i seng, for at minde sig selv om det evige liv og opstandelsen, som kommer efter døden, der kan man bede den rosenkrans, hvor vi hører om de her ting. Det er en meget enkel og nem måde at få Maria meget, meget tæt i sit liv, og også komme dybt ind i Kristi liv. Og hvis man kan få den rytme og bede på den måde med rosenkransen, så vil man opleve, at Marias liv og Jesu liv begynder at blive meget, meget nærværende i vores dagligdags liv. Og det gode ved rosenkransen er, at man kan bede den hvor som helst, når som helst. Om du sidder i bussen, eller om du er på vej ned for at tage toget, eller om du er på vej hjem fra arbejde, eller du går og handler ind. Du kan altid bede rosenkransen. Så det er en nem og enkel måde at få Maria og Jesus helt tæt på.